Velkommen til Steal the High Score Series, hvor vi i dag har fået besøg af Wacky Jackie, som I måske kender fra YouTube eller fra streamen, hvor han blandt andet har en række PUBG-videoer, hvor han underviser folk i, hvordan man bliver bedre til det. Han er lidt af en godfather inden for det her segment med mere end 600.000 subscribers, så følg nu godt med at se, hvordan han klarer den i Aim Challenge i dag. Velkommen til. Tak for det. Du har jo allerede været i ilden, og jeg ved godt, hvordan det gik. Men hvordan tænkte du selv, at det gik derinde? Meget tilfreds. Jeg stoppede efter 3. forsøg. Og jeg tror, at det gik rigtig godt, tror jeg. Rigtig godt kan måske godt være en underdrivelse. Prøv at følge med her, og så se, hvordan Wacky Jackie han gjorde det i vores Aim Challenge. Inden vi går i gang, så lad os lige fortælle, hvad Aim Masters er, og hvordan du kan deltage. Først skal du klikke på linket i bioen, der sender dig ind på Aim Masters. Herinde skal du oprette en bruger, indtaste din e-mail, og det gør, at vi kan få fat på dig, når du forhåbentlig har vundet over en af vores e-sportsgæster. Nu er du klar til at spille Aim Masters, og for at deltage, så skal du vælge Assault Rifle, og herinde får du så også muligheden for at indstille den helt rigtige sensitivity og dit crosshair. Når du har gjort det, så er du klar til at spille. Når spillet starter, har du 60 sekunder til at ramme så mange skiver som muligt. Og her er det vigtigt med præcision og hurtighed for at få den bedst mulige score. Ready, set, go! Det ville jo være lidt en underdrivelse at sige, at det ikke gik godt derinde. Det gik ret godt, og i 3. forsøg, jeg er rimelig imponeret. Lad os lige prøve at spole tiden tilbage til, da det startede det her gaming og e-sport for dig. Fordi der må være en historie bagved, hvordan du kom ind i den verden. Ja, jamen det var der også. Altså, e-sport og alt det her, det har interesseret mig sådan cirka for gode gamle Counter-Strike. Jeg tror, versionen hed faktisk 6,1 før i tiden. Ikke 1,6, men det var 6,1. Det var helt gamle. Helt gamle, ja. Hvor jeg startede at spille med min Icemat og Steelpad faktisk dengang. Det var dengang, at de produkter faktisk også kom ud. Og efterfølgende så har jeg bare holdt fast i Counter-Strike i en lang periode. Spillede det ikke så meget, da World of Warcraft kom ud. Der var jeg ligesom på den bølge omkring, hvad var det, 2003, tror jeg. Og så kom jeg sådan lidt tilbage til CSGO. Men ret hurtigt blev egentlig træt af det, efter jeg gik efter Global Elite, ramte det. Og så var det bare, det var ikke særlig sjovt at spille de her matchmaking som solo queue, som jeg egentlig gjorde. For der var sådan mange forskellige, det var sådan et toxic miljø, hvor der var mange, der sådan, ja, trollede lidt meget og kastede flash på holdet og sådan nogle ting, og ikke ville tale engelsk og kommunikere med holdet, så det var faktisk ikke særlig fedt. Og så kom PUBG ud lige pludselig, og så spillede jeg så det, ikke? Men hvad var det så ved PUBG, der fanger dig i forhold til Counter-Strike? Altså, jeg har spillet begge spillere, synes, de er super underholdende begge to. Men der er jo et eller andet, der har gjort, at du har holdt fast i det og ligesom driblet videre der. Ja, altså PUBG, det er helt klart det der med, at man kan spille solo, og så kan man få den her følelse af, at man var den bedste ud af 100. Altså, det er bare en fed følelse. Følelsen af at vinde i det spil, det tror jeg, de fleste, der har prøvet det, vil også sige, det er en sådan lidt speciel følelse. Det er noget andet end at vinde i en Counter-Strike-kamp. Også fordi, der ved du, der var det dit hold, der gjorde det. Her, der var det helt dig selv, når du spiller solo, ikke? Så det tror jeg, det er det, der har fanget mig mest. Du er ikke dårlig til spillet PUBG, det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om, men alligevel ikke helt oppe i pro-segmentet i forhold til det. Jeg tænker, har der været et tidspunkt, hvor du sådan har overvejet, om du skulle lave YouTube, eller om du skulle gå pro i et eller andet? Altså det her med at gå pro, det tror jeg, det ville jeg gerne, da jeg var yngre. Det synes jeg var rigtig fedt og rigtig sejt, og det ville jeg rigtig gerne. Men så i takt med, at jeg startede med at lave mit video om, da var jeg 33, nej, jeg var nok 32 år, tror jeg. 32 år, da jeg startede med at lave mine videoer, det var bare ikke rigtig, det var ikke det, jeg var interesseret i. Jeg var ikke interesseret i at skulle sidde og træne mange timer om dagen, for at skulle være den bedste. Og så er det jo kun, hvis man egentlig er en af de bedste, at det så går godt for ens karriere, så at sige. Så ved at lave YouTube og stream, så er der også underholdningselementet, og det synes jeg er rigtig spændende og fedt. Så det var egentlig bare det, jeg helst ville fokusere på. Hvis vi skal blive med at fokusere på det her YouTube- og streaming-element, så sidder der sikkert nogen ude og tænker, jeg vil også være Wacky Jackie, jeg vil også lave det, han laver. Hvad er de bedste råd, du skal give videre, for du har efterhånden etableret dig ret godt, for at sige det mildt? Jamen, altså, det allervigtigste, hvis man skal starte. Altså på YouTube, der er det bare at lave nogle videoer, lave nogle fede videoer,
og gøre sig umage og sikre sig, at det man laver, det er noget, man gerne selv vil se. Og rigtig god at finde en niche også altså inden for noget, der ikke sådan er super dækket. Inden for streaming, det er straks langt sværere, især på Twitch, for der er ikke nogen algoritme på Twitch, der hjælper nye streamers. Der er ikke nogen, som man siger, discoverability, der er ikke nogen måde, du kan blive fundet på. Så der er rigtig mange, der sidder og streamer i lang tid med 1 til 2 seere, og der er aldrig nogen, der kommer forbi, og der er aldrig nogen, der kommer forbi. Altså det er der bare ikke. Det kommer heller ikke til at ske. Den eneste måde, det kommer til at ske, det er, hvis man har en anden måde, hvor du ligesom kan gøre opmærksom på, at du er på Twitch, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, alle de her andre platforme, som har den her måde, hvor du kan blive fundet på, og du kan ligesom få folk over på din Twitch-kanal. Det er sådan, man gør det. Så man skal i virkeligheden bygge alle de forskellige SoMe og forskellige kanaler op til og pege på hinanden, om man vil. Ja, så man skal have en eller anden måde, folk kan finde en Twitch. Det sker ikke på Twitch. Udover de her gode råd til nye streamere og til YouTuber, så har du også sådan lidt en historik i, hvordan du er gået fra A til B. Fordi det startede med, at du lavede en YouTube-video, fordi du syntes, det var spændende. Og hvad så var det jo ikke planen at være YouTuber der? Jeg lavede en video, hvordan man indstiller sin mus til PUBG, og det var der et stort behov for, fordi det var der ikke nogen video omkring, og i PUBG der var der en masse indstillinger til, hvordan man indstillede sin mus. Så lavede jeg den her video, hvordan man indstillede den, og den fik lige pludselig en masse views. Og det gik stærkt. Og jeg husker, at den dag, jeg tjente min første dollar på YouTube også, det var nemlig på den video. Så jeg hold da op, jeg kan tjene penge på det her. Lad mig lave lidt mere. Og så begyndte jeg at lave nogle flere videoer, og nogle forskellige idéer, nogle ting, jeg synes, der var svære i det her spil. Og det gik bare lige pludselig rigtig stærkt. Og så da året var omme, det var i 2017, da året var sådan ved at være omme, så havde jeg faktisk en YouTube-kanal med på daværende tidspunkt, jeg tror omkring 60-80.000 subscribere, og jeg streamede ikke på det tidspunkt. Men der var masser, der sagde til mig, stream nu, kom nu, du skal streame, kom nu, kan du ikke lige streame? Og så det gider jeg ikke, jeg gider ikke det der med, at man skal sidde live, og så sidder man der og sådan noget, og så kan man ikke lige gå fra computeren og sådan nogle ting. Det er ikke mig, det vil jeg ikke. Og så en eller anden dag lige pludselig, så gjorde jeg det bare, så okay, jeg gør det bare, jeg prøver bare for sjov. Og så gjorde jeg det, og første stream, der var der over 100 seere på stream. Jeg havde en Discord på det pågældende tidspunkt også, hvor jeg lige kunne sige til folk, hey, jeg streamer, kom forbi. Og det var egentlig ret sjovt, og folk de ville jo så gerne subscribe og donere og sådan noget. På det andet tidspunkt tror jeg ikke, jeg fik subscribers, fordi det var så nyt det hele, men jeg fik nogle donationer og sådan noget. Blev ret hurtigt Twitch-partner, fordi der var masser af seere på det, og så gik det ellers bare derfra. Og det var en mærkelig følelse, fordi da jeg begyndte at streame, kort efter det, så indså jeg jo også, okay, nu kan jeg faktisk gøre det her fuldtid. Nu har jeg noget YouTube-indtægt, og jeg har noget stream-indtægt, og jeg har ikke rigtig nogen sponsorer eller noget. Der er ikke rigtig nogen, der støtter mig ud over det. Det kommer vel med tiden, så tager jeg chancen. Jeg solgte min bil. Jeg havde en rigtig sjov Seat Ibiza Cupra, som var rigtig hurtig og rigtig sjov. Den var jeg rigtig glad for. Jeg savner den. Så den solgte jeg, fordi jeg skulle minimere mine udgifter. Jeg havde også lige fået en søn faktisk samtidig, så der var sådan mange ting på en gang. Men så tog jeg chancen, for jeg vidste, at hvis jeg ikke sagde op på det tidspunkt, det job, jeg havde i Novo Nordisk, som jeg jo også var glad for, men så ville jeg fortryde det på et eller andet tidspunkt, helt sikkert. Og fordi hvis jeg aldrig fandt ud af, hvad det kunne blive til. Så jeg forlod Novo Nordisk på en fin måde, og der var forståelse for det. Men det var et super godt job, jeg havde der også. Så det var selvfølgelig også svært og gode kolleger og alt det her, men det endte jo med at gå, så ja. Så på toppen af de andre råd, du har givet, så er der også det råd her med måske bare at lave nogle videoer og kaste ud i det. Blive ved med at prøve, og så kan det godt være, at man rammer guldåren på et tidspunkt. Lige præcis, ja. I starten af YouTube-karrieren, så forestiller man lidt, da du sådan begynder at tage det mere seriøst, at du måske kigger mod nogle andre YouTubere. Er der nogen specifikt derude, du sådan har, jeg ved ikke om sige idoliseret, men måske har været imponeret af at kigge lidt op til? Ja, det var der faktisk. Der var en, han hedder Actualite, som stadig også laver YouTube-videoer, super gode videoer, og har den her rigtig gode radiostemme også på YouTube, og giver det her rolige, meget sådan hyggelige, ja, det er nærmest hyggeligt, vil jeg faktisk sige, feel til videoen. Og der var jeg sådan meget inspireret af, fordi han laver gameplay-videoer, han laver et guide, som jeg gjorde. Med den følelse, man havde, når den, der sidder og spiller, gør det rigtig godt. Ikke nødvendigvis er super overgivet, men bare sådan har det her lidt mere rolige overblik over situationen. Det synes jeg var rigtig fedt og inspirerende. Og det er jeg helt sikkert selv blevet inspireret af. Mit egen gameplay-videoer, som jeg så laver en del af i dag nu også. Nu ved jeg ikke, hvor meget hardware-nørd du er, men jeg tænker, at du i hvert fald, om ikke andet, har haft en mus eller to. Den nye Rival 3 Wireless,
Lækker mus, men den bringer jo et spørgsmål op, som der altid er debat om, det her med trådløs gaming eller ikke trådløs gaming. Og jeg synes efterhånden, vi er nået over i boldgaden, hvor at selvfølgelig kan man godt spille med trådløs, selvom man er pro. Hvad er din holdning til alt det her? Kan man være professionel i en e-sport og have en trådløs mus? Ja, det kan man godt. Altså det eneste, som jeg vil være bange for, det tror jeg alle gamers vil være bange for, det er batteriet. Løber batteriet lige pludselig tør, når man sidder i en eller anden vigtig duel. Det har man jo software i dag til at finde ud af helt sikkert, eller det indikatorer, tænker jeg også. Ikke? Altså, så jeg har selv brugt trådløs før, men jeg må indrømme, jeg er nok mest til at have en old school. Ja, old school, og så have en mouse bungee, så ligesom holder min ledning, så jeg har styr på det. Når du så køber en ny mus, hvad er det så, du kigger efter? Er det pasformen? Er det størrelsen? Er det, hvor mange lamper, der blinker på den? Det er udelukkende pasform og vægt. Det er faktisk det til typisk. I dag, de fleste mus har jo gode sensorer og mange ting, men for mig er det rigtig meget selve pasformen. Det skal ligge godt i ens hånd, og det tror jeg er super vigtigt. Altså, for det er, en mus, det er personligt, og det er vigtigt, at den ligger godt i ens hånd. Så der er også noget med overfladen faktisk. Overfladen, det er lækkert, hvis musen, det føles som om, at den ligger godt i hånden, når man løfter den hurtigt, især hvis man spiller med lav sensitivitet i sine spil. Og så også vægten. Jeg kan ikke lide en mus, der er for tung, fordi jeg spiller med en ikke super lav sensitivitet, men sådan relativt lav, vil jeg sige, så jeg løfter min mus hele tiden. Så når jeg laver store bevægelser, så er det sådan nogle her bevægelser, hvor man hele tiden løfter musen meget. Ja. Og hvis musen vejer for meget, så bliver det sådan meget hurtigt trættende, og du bliver også langsommere i dine bevægelser, når du gør det her. Jeg har lidt svaret, for nu kender jeg jo dine resultater, og jeg kender nogle af de andre resultater, men jeg kunne godt tænke mig at høre sådan dine tanker omkring, hvis vi snakker Aim Challenge, som vi jo er lidt ude i dag, og vi også snakker Aim, kommer de bedste aimere så fra PUBG, eller kommer de fra Counter-Strike, eller kommer de fra Apex? Det er jo selvfølgelig et gætværk, men hvis du skulle prøve at komme med et gæt alligevel? Jeg ser det faktisk umiddelbart ved at sige Counter-Strike. Fordi Counter-Strike, det er helt klart det her. Der er mange dueller i Counter-Strike, som kommer udelukkende ned til, hvem rammer hovedet først. Altså, det er der jo bare, ikke? Og du dør super hurtigt i det spil, hvis du bliver ramt i hovedet. Men jeg vil også sige, at jeg synes, det er meget forskellige typer måder, du aimer på i de her spil. I sådan et spil som Apex eller Call of Duty Warzone for eksempel, som også er super populært lige nu, der er det meget din tracking, altså hvor god du er til at aim på et target, og så det her mål, der bevæger sig, og så følge målet, mens det bevæger sig. I Counter-Strike føler jeg ikke, det er lige så vigtigt. Og jeg føler heller ikke, det er lige så vigtigt i PUBG, fordi de spil, der dør du rigtig, rigtig hurtigt, når du skyder folk. Hvor de andre spil, der kan du godt afføre en del skud, hvor de ligesom bevæger rundt og hopper rundt og bevæger sig rigtig, rigtig hurtigt. Jamen det kan vi jo måske lade stå sin prøve, fordi uanset om du er Apex-spiller, eller om du er Counter-Strike-spiller, PUBG eller noget helt fjerde, så prøv at gå ind og se, om ikke du kan slå Wacky Jackie og de andre i vores konkurrence, se om ikke du er den bedste aimer derude.